Du er en teenager. Det var jeg nok i 2009, ved at mine, der gik i 7., 8. og 9. klasse deromkring. Hvordan var stilen og kravene? For at teenager i min tid, og sådan stilen og kravene, det var nok, at man tog så meget boxerhår, som man nu havde. Så lavede man sådan nogle spikes, så havde man strømper, eller bukser ned i strømperne, og havde rigtig meget hængerøv, og gik i humørbukser. Og så gik man nedringet trøjer, og havde nogle rigtig flotte halskæder. Hvad lavede man? Det man lavede i pop-tiden, eller i Nexus-tiden, som man kunne kalde det, det var, at man drak rigtig meget alkohol, tror jeg. Jeg gjorde det i hvert fald ikke så meget, fordi det var mere de ældre børn, eller unge, som jeg nu gik i skole sammen med, drak rigtig meget sprut og gik klædt sådan. Så jeg tror, at man drak rigtig meget i den tid. Hvordan havde man det? Man havde det bare mega fedt. Altså, det var bare en fest at komme i skole hver dag, fordi man bare havde det sejeste tøj på ever. Altså, mine venner havde det i hvert fald. Jeg gik ikke så meget op i at have det der stridt hår og sådan. Men jeg tror, man havde det rigtig dejligt. Synes du, der er sket forandring, når du ser på teenager i dag? Ja, det synes jeg, fordi jeg synes, at sociale medier, Facebook, Instagram, Snapchat, alt det der, det har rigtig meget påvirkning på teenager i dag. Altså, jeg tror faktisk, at teenager i dag er fuldstændig ligeglade med, hvad ens venner siger om en, så længe man bare kan få nogle likes og nogle subscribe på YouTube, så er man rigtig glad. Så jo, jeg synes, at det handler meget om, at teenager i dag bruger rigtig meget tid på internettet, frem for at sammen med sine venner. Så jo, det er en dårlig udvikling, jeg mener der.